Hej, og i dag vil mig og en, der hedder Krosar, gerne join en server, der hedder, hvad fuck hedder den? Bushcraft. Ja. Kom også til at skrive IP'en, så I andre kan join en mega fed server. Yeah. Og mig vil gerne... Lol, det er forkert server. Lov. Sidder ingen på den. Vi kan sgu ind i. Og du er noget, som jeg kan se, jeg har Nodus oppe i hjørnet. I venstre hjørne. Jeg kan godt lide. Nå, der. Og EU3. Det er en lidt lag server, hvis man ikke har en god computer. Eller så går det internet eller noget, du har for meget i gang med at køre. Ja, vi skal lige se, hvad Krosar. Hey, kom tilbage! Der. Ham i en blå, det er Krosar, og det her, ham i en røde, det er mig. Så hvis I vil have sådan et skin, så jeg kan få ham i en blå Krosar til at lave et skin for jer. I en farve, eller noget. Ja, et eller andet skin. Ja. For eksempel den her Daddy Girl. Nå, skal vi join en bane? Ja, vi går ind i den der Temple Classic. Okay, og Ghost, det handler om... En der er Ghost, og så skal de andre defeat Ghost. Ligesom det Hidehead. Ja. Minecraft. Og hvis man er go, så kan man godt finde... ja, her er det sådan noget, hvor du kan vælge soldier og sådan noget. Nej, men det er bare så... Nej, det er frække dreng. Hvis man er klog, så kan man godt... Og det er en engelsk server. Okay. Hvad laver du? Ja, hvis man er ghost, så hedder det... Hvad filen hedder det? Så kan du se sådan nogle sorte bobler, eller sådan noget. Kan du se sådan nogle sorte bobler, hvor ghosten kommer fra. Og der er ham der Warren, et eller andet random guy, kan tale det. Han er ghost. Vi har 5 minutter til at flygte. Eller bare nakker. Ja. Hvis nogen af jer snakker ham. Det tror jeg så ikke. Du viser vej, Kros. Hvad? Du viser vej. Der er en der... hernede. Han bliver slået hele tiden. Ja. Ja, så det er rigtigt at prøve at gå imod ham, mand. Ja, så skal du prøve det imod mig. Okay. Og jeg er lidt god til det her, hvis det nu er, I ser, jeg er ret ud. Eller ikke, jeg er ikke. Han slog mig ned. Hvis jeg finder ham, siger jeg til. 4 minutter til kamp slutter. Ja. Og jeg er stadig ikke sikker. Jeg ved, hvor han er. Han står og kigger på os et eller andet deroppe. Lad os slippe. Au, jeg blev slået. Jeg vidste det. I kan se ham der, den sorte, den kan give potion på mig. Vi er 3 spillere tilbage. Han har næsten hakket mig. 3 spillere tilbage. For satan. Det er sgu da ondt. Det er Ace Conta. Så I kunne se, hvis I lige ser sorte skygge noget. Hvis I ikke ser det, så kan det godt lige være, hvis jeg... Ja. Så kan I bare lige spole tilbage og se det. Nå, nu er det kun mig og en anden derinde, og Krosar stadig inde. Nå, du er ikke død. Altså, ja. Dø! Op ved Ice Container. Og det er en rigtig fed server at join med sine venner, hvis man nu skulle joine. Det er sådan lidt kedeligt at spille det alene. Men hvis du har venner derinde, så er det sjovt. Jeg tror Ice Container. Shit. Ja. Yeah. Det må være ghost. Det er også lidt sjovt at være ghost. Jeg har ikke prøvet det, men Krosar har. Jeg er sammen med 3 af mine venner. Og så kan du jo fange en på en måde med nogle sten og ja, cobblestone.
Så var det Ice er ghost. Løb. Ja, fordi der er allerede blevet ramt. Shit. Han er deroppe. Au. Jeg er blevet ramt. Løb. Hey, jeg skal bruge den der bud, jeg har. Shit. Der er allerede en, der død. Vi er 3 spillere tilbage. Ja. Jeg kan skyde sådan 3 skud, så er han død. Eller sådan 6 skud. Jeg skal bare gøre sådan her. Prøv at se. Kig på min bue. Boom. 3 skud. Så jeg skal... Au, han slår mig! Nej, det er en slå efter. 3 liv tilbage, og så er jeg... Har du ikke? Hvad? Ups. Han er lige der. Tilbage. Der, jeg kan se ham. Du døde her. Du må ikke dø! Ja, det er ikke sødt af dig. Au, han er lige bag mig! Ja. Det var jeg ikke så god til. Nej. Skal vi lige se, hvem der bliver? Jo, jeg håber, jeg bliver. Please. Hvem bliver man ghost? Skal vi våge, det bliver mig? Lul. Jeg er ghost. Har ikke prøvet det før. Out. Skal vi lave sådan, at du bliver... Du skriger helvede til. Nej, så bliver ghost. Altså, hvis man har sådan nogle venner, man kan jo vælge at være sød, og så lade være med at tage hans ven, og så lade ham vende som... Det er lidt sjovt i starten, men så er der ikke noget udfordring. Jeg kan huske sidst, jeg var ghost, der smadrede jeg totalt. Au. Ja, og den her gang smadrede han mig totalt. Ikke slå mig. Nej, bare slå mig. For hjernen. Og ja, det vil være dig, hvis I liker videoen, eller kommer ind og joiner serveren. Yeah. Hvad sker der? Nej. I ansigtet. Jeg døde. Nej, og så er det indre, og krydser lige der. Hvad, skal vi prøve noget andet? Ja. Eller... Vi kan faktisk lige prøve det dejlige trick. Gider ikke. Skal vi så prøve en gang smash? Ja, men den her lille ghost video. Ja. Ja, whatever. Tak, ses.